Michelle ankommer til Røntoften. Hun vil gerne have hjælp på krisecenteret, da hun har været udsat for øretæver af sin mand i aftes. Michelle bliver modtaget på kontoret. Hun bliver budt på en kop te, og de sidder og snakker om, hvad der er sket. Når man er blevet modtaget på Røntoften og fået en snak, får man et værelse, i fald der er plads. I disse dage er der meget overbelagt. Men Michelle her er heldig at få en plads på Røntoften og få uddelt rent tøj. Og en seng at sove i, kunne man sige. Tak. Ja. Der vises et billede af en voldelig mand. Det kunne være Michelles mand. Det er nu en fiktiv person. I denne situation bliver der altid tilkaldt en advokat, og man får sommetider med hjælp i selvhjælpsgruppen. Kvinderne på krisecenteret skal selv holde huset. De køber selv ind og laver mad. Og vi ser her en af opholdsstuerne, som er en meget nydelig stue. Tak. Der bliver ringet efter en bil, når kvinden har været på Røntoften eller et eventuelt andet krisecenter, når hun skal flytte og har fået en lejlighed. Kvinden er blevet henvist til en lejlighed. Det hænder, hun får valgmuligheder. Her ser vi et sted, hvor kvinden skal ind og bo og starte sit nye liv. Ja, og det er Røntoften, hvor kvinden har været måske i 3 måneder. Og nu bliver det et farvel til Røntoften og forhåbentlig aldrig mere. Med held og lykke om et godt og nyt liv.